Hej og velkommen til. I dag så vil jeg bare lige fortælle lidt kort om, hvad der kommer til at ske lidt fremover. Og det er, at jeg kommer til at lave en quiz, og det kommer til at strække sig over nogle gange. Altså, jeg laver nogle quiz med forskellige personer, og det kommer til at være en video hver sådan. Og ja, så må vi bare se, hvad der sker ligesom. Men altså, ja. Det var bare en af det. Det var bare en quiz, ja, jeg skal lave. Hvis I gerne vil være med, eller hvis jeg skal tage bestemte personer med, så skriv det i kommentarfeltet, så kigger jeg på det, og så ser jeg, hvad jeg kan gøre. Det var bare alt her fra mig. Nu er det bare jeres tur til at skrive ned i kommentarfeltet. Bare skriv løs. Om hvem der skal være med i min quiz, om det skal være jer, eller om det skal være nogle andre, det bestemmer I sådan set også, ja. Og så hvis I ikke lige kan komme i tanke om nogen, eller hvis I ikke, ja, så kan jeg også vælge nogen. Jeg lytter først til jer. Det var bare alt, hvad jeg havde, så bare smid et like, det vil jeg blive rigtig glad for. Og så tryk på den der abonner-knap. Så når jeg får 500 subscribers, så kommer der en vild sindssyg video. Ja, det var bare alt herfra. Vi ses.